På tegningen kan vi se den retvinklede trekant ABC nede i venstre hjørne. Tegningen er derefter blevet udvidet, så der i alt forekommer 4 trekanter. Men nu kommer der også et stort kvadrat med sidelængden A plus B. Indeni ser vi også et kvadrat, der har sidelængden C. Det store kvadrat har arealet A plus B i anden, og det lille kvadrat har arealet C i anden. Og trekanterne har hver en halv gange B gange A. Det store kvadrats areal er lig med det lille kvadrats areal plus arealet af de 4 ens trekanter. Så altså A plus B i anden lige med C plus 4 gange 0,5 gange AB. Ved hjælp af kvadratsætningen 1 får vi A i anden plus B i anden plus 2AB lige med C i anden plus 4 gange 0,5 gange AB. Og det kan så reduceres til A i anden plus B i anden er lige med C i anden.